Hejsa, det er kørelæreren fra Anne og Christoffers Køreskole i Aabybro. En tredjedel af den tid, man kører bil i Danmark, der er man uopmærksom. Og en tredjedel af alle ulykker, de har uopmærksomhed som årsag. Og 70% af de ting, der gør os uopmærksom, det foregår inde i bilen. Vidste du det? Det er ting, som man skal vide, når man tager sig et kørekort, og det og meget, meget mere, det hjælper vi med på Anne og Christoffers Køreskole i Aabybro. Kig ind på acks.dk eller følg linket hernede under, så kan du læse meget mere om vores køreskole, hvad der kræves for, at man kan tage et kørekort, hvornår vi har holdstart, hvad man får med i den pakke, man køber, og ikke mindst vores attraktive priser. Jeg håber, vi ses på et af de næste hold. Hej!